Hej og velkommen til min video. Så har vi Rasmus. Han står her, og han er ved at lave et bed, vi skal have her i haven. Men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det der graveri, han er gang i. Hvad laver? Hvad siger du? Nej, vi går ned til kineseren. Det er sgu en mærkelig måde at grave på, er det ikke? Går det godt, Rasmus? Ja. Og så bruger han jo kun en hånd, fordi at han lige skulle fjolle lidt den anden dag med en rutsjebane. Og så mener han, den er forstuet. Jeg skal opføre det ordentligt. Trykke mig, jeg lige skal prøve at gøre lidt. Du skal ikke herud af mere, du skal den vej nu. Det kan ikke være, det er jord. Det skal hønsen her og så videre. Sammen, ja, men nu skal du ikke gøre så mye over det hele, så kan vi ikke slå græsset. Jo, man kan så. Hvis man kan finde ud af det. Kus. Vi har simpelthen Mejlbys bedste gravemaskine. Sådan gør man det ikke. Skal du træde i bunden? Jeg ved ikke lige, hvad det er, det er gode på. Så er vi bare et fint bed. Og begyndelsen på et bed. Skal jeg ikke grave ned i jorden? Jamen det skal bare sådan, vi skal bare lige... Jamen skal jeg grave ned i jorden? Nej. Du skal i hvert fald ikke herud af, nej. Herinde. Så sig en af der, hva'? Her. Og laver hun bare helt væk i hendes spillemaskine derovre. Hey, Roblox! Der kommer mange biler herude, hva'? Hvad siger du? Hvad laver du, Balder? Det er Balder, han ligger herovre. Tror ikke bare, at mor hun skal tage lidt også? Nej, det er fint.
Det er flot. Hvad? Det er flot. Synes du? Det er klart, når det er mig, der laver, så det er selvfølgelig altid flot, jo. Jamen ikke nu over i en dynge, for jeg skal have en græsse. Det er en regnorm. Hvad skal du nu prøve? Tror du godt, Bella ikke kan lide regnorm? Nej. Bella! Kom her! Tæver du? Kom! Nu fulg den af. Se! Det gider han da ikke at have. Hold da kæft, den forsvandt sgu da ud. Ja, er du dygtig. Hvad vil du lære ham op? Næste, nej, det er afhjulig. Hjulig. Helt op, så. Jeg siger jo ikke så meget. Hvad skal jeg sige? Et eller andet. Jeg vil tage bogseren. Ja, jeg har lavet mig til billede. Ja, det er vigtigt, det. Nej. Altså, vi er ude for at lave bede. Vi er ikke for at slås i jorden. Det er så ulækkert. Og nu ender jeg med, at vi snart skal slutte videoen af. Hvorfor? Så bliver den for lang. Hvorfor? Den bliver for lang. Den er væk. Du har allerede begyndt, mand. Du har allerede brugt 8 minutter på ingenting. Ja, det må godt være en halv time. Nej. Jo, det må. Det er alt for længe. Så får du også flere visninger. Hvis de bare skal sidde og kigge på, du graver. Jamen, man kan da bare lave den content. For eksempel vink til den her bus. Hej, hej. Det kunne blive lidt kedeligt. Yes, bum. Og så kan man tage det her op, og så smide det der. Kan man så bare smide det der? Yes. Nå. Kineseren, eller hvad? Oh my god. Rasmus, lad være med at glo sådan. Men vi skal da se, om der er nogen, vi kender. Men det er jeg ikke. Hvorfor? Nej. Og du burde godt ikke kunne hjælpe, faktisk. Kan jeg godt hjælpe? Hvad? Skal jeg lave hjælp? Ja. Hvorfor? Det, hun så bare klor.
Ja. Må hun ikke det? Så er det fandme ligesom en kog. Den står fandme enten tårer den, så lorer den, og så øder den. Ja, så føder den, og så skider den. Eller pisser. Det ligner kraften end dig. Ej, du både æder, skider og pisser. Du føder godt nok ikke. Jeg sover sgu da ikke hele tiden, vel? Gør det? Nej, ellers må jeg smule over. Der var hun til både. Efter med sur. Morgens sluer. Yes. Efter med sluer, morgens sluer. Du tager ikke natluer. Jeg sover kun morgen. Jeg sover til 5 minutter. Nå, kan jeg lige tage den derop? Nej. Kan vi ikke tage det her? Nej, den skal blive der. Hvorfor? Fordi den skal laves udenom det også. En video? Nej, et bed. En video. Helvede, dreng. Hvor er du underlig? Hun har ventet ude i en der. Tillykke med det. Så bliver bare i lovs. Det er hun da glad for. Baller nej. Du skal herover det her lige op. Hvis du kommer her, så skider jeg dig kraftedeme. Ja, du er da dyreplejeri. Hva? Det er da dyrebladeri. Ja, det er sgu lige møg. Der er sgu ikke nogen, der finder ud af det, medmindre du melder mig til panseren. Det var svært at komme til, jo. Når køber du egentlig en knært til mig? Aldrig. Hvorfor? Det nu skal man arbejde på. Du skal hjælpe mig med at betale den. Så har du selv lovet mig. Ja. Få nu lige kortet, inden vi skal have alt muligt andet. Ja, det har jeg da fået næsten. Har du? Lad os nu se, om du kan komme igennem det der næste punkt. Men der er jo faktisk der er stadig langt i det. Nej. Jo. Er det ikke bare fint det allerede? Hvor skal blomsteren være henne? I hulleren? Nej. Det er bare en bunke. I hulleren, sgu da? Nej. Altså. Jeg har sgu aldrig lagt bed før, mand. Nej, det kan jeg godt se. Hvad tror du, det er, mand? Det kan jeg godt se. Tror du, jeg er bedemager, eller hvad? Du er bedemand. Amen. Ej, det gider vi ikke se på det der. Det er ulækkert. Er jeg ulækker? Ja. Ja. Fuck, den er fed. Det skal jeg også have. Ja. Nå, jeg skal sgu så. Ja. Du har sgu da til ham. Det er bare musen. Der ligger lige her så fint, ikke? Nå. Det kan være, at vi skal slutte videoen af, og så må vi lave en ny, når Rasmus er forbedret til at sælge nogenlunde ud. Eller hvad? Nej. Nå. Men I må gerne abonnere og give os et like, og pis. Hvis I synes, det er jo sjovt at se Rasmus, han graver et bed ude i haven. Det kan også lave. Dudut. Så tak fordi I så med. Det er altid sjovt at se mig. Hej hej.